Den var Ja, og jeg tænker... Er du en lille alien? Er du det? Jeg tror, du har nogle store klukkebasser. Der har en lang hals, hva'? Har du en lang hals, hva'? Har du en lang? Nej! Ja. Den er god, hva'? Ja. Du er så grim, Jeg tager ikke billeder. Jeg tager billeder. I ved? Mor. 100. 100. Nej, det gider jeg ikke. Jamen, over hjemme. Nej, jeg